Hej, Tyre. Så blev det august måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig her i august måned. Inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at det her er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så smid mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til Tyre, Sol, Måne og Ascendant. Det første kort, du har fået, det er det 10 svær. Og 10 svær handler om at føle sig besejret. Du sidder her op af en træstub, og du er såret, og du er forslået. Og der er sågar en, der kommer og stjæler dit svær, altså det svær, som skulle beskytte dig. Så hvad er det, du slås med lige for tiden? Hvad er det, der er så svært at komme igennem? Og hvem er det, der stjæler fra dig, skulle jeg til at sige? Hvem er det, der snyder dig? Hvem er det, der kommer? Og hvem er det, der træder på dig, når du ligger ned? Det er i hvert fald spørgsmål, der er vigtige at stille dig selv i den her situation. Heldigvis er det sådan, at når vi har 10 svær, så er det altså en afslutning. Så det er altså en afslutning på det her mareridt, som du har gennemgået. Det har været en svær tid, og du har virkelig måttet kæmpe for at nå til måls. Når det så er sagt, så er det ligesom om, at skuden vender for dig. Du finder ligesom dit gå-på-mod frem, og grunden til, at jeg siger det, det er, at vi har... er det mønterne? Stones? Ja, Stones, det er mønternes konge. Og mønternes konge, han begynder altså at slå til jernet. Så du begynder altså at smede, du begynder at finde ud af, og du finder dine vinger frem, du finder troen på dig selv frem igen. Fordi det her mareridt, det gider du i hvert fald ikke at fortsætte med at være i. Så man kan sige, at nu har du været nede og røre bunden. Nu er du på vej op, og nu er du ellers klar til kamp. Du er klar til at sætte alle sejl ind for det, som du ønsker dig. Og det kommer altså til at belønne sig, fordi vi har bærernes konge. Og bærernes konge, han kommer altså, han har hans, hvad hedder det, kiste herovre fyldt med guld og lækkerheder, som han overrækker til dig. Og du har altså vingerne på her, så jeg har også lyst til at sige, at særligt her i august måned, der er din intuition stærk. Du er virkelig i kontakt med energien fra universet af. Og der er rigtig meget hjælp at hente fra universet. Men du har altså virkelig også bare en vilje af stål. Og du er klar til at smede, mens jernet det er varmt. Så du får virkelig udrettet en masse ting her i august. Spørg dig selv, hvad er det, du har kæmpet sådan for? Hvad er det, der ikke har fungeret for dig? Er det kærlighedslivet, der har slået dig ned? Er det det arbejdsmæssige, der har slået dig ned? Har du altid haft en drøm om at bestige Mount Everest, eller at blive uddannet revisor, eller you name it. Hvad er det, du altid har kæmpet for? Måske er det på tide at tage skeen i anden hånd, og så gøre noget ved det. Altså, så du kan få din drøm opfyldt, hvorom alting er. Så kommer det altså til at betale sig. Du får en belønning ud af det. Kongen giver dig altså en belønning her. Og den belønning, den kan både være økonomisk karakter, netop fordi vi har guldet herovre. Men guld behøver ikke at være økonomi. Det kan altså også være kærlighed. Vi har, det er trods alt bærernes konge. Og bære handler om at kunne bære, rumme og containe noget. Så måske i virkeligheden gør du plads til dig selv
i den her kamp? Gør du plads til dig selv? Gør du plads til andre? Måske er det en ny partner, du ved at gøre plads til. Det kan du jo lige tænke over. Fordi det næste kort, du har fået, det er to bæger. Og to bæger handler om at få overrakt eller overlevere sin kærlighed til et andet menneske. Det er soulmate-kortet. Det er kærligheden over alle kærlighedssejre. Så hvad er det? Er du lige blevet mor, mormor, bedstemor, bedstefar? Er du lige stødt på din udkårende? Har du erklæret din kærlighed til en anden person? Der er i hvert fald magi og romance i luften, og du kan tro, at modtageren er modtagelig for budskabet. Så har du ikke erklæret din kærlighed endnu, så er det måske på tide at få det gjort. Fordi der er altså magi, og du kan se vandet her i baggrunden er fuldstændig spejlblank. Og vand, det er følelser, og vi kan rigtig godt lide vand, der er stillestående, fordi så er der harmoni, og så er der altså balance, og der er glæde. Så se nu lige at få, fingeren ud af enden, skulle jeg til at sige, og få erklæret den her kærlighed til den rette vedkommende. Der er altså noget, der kommer til at overraske dig lidt i mindre positiv forstand, og det siger jeg fordi, at du har fået 7 mønter, i det her tilfælde 7 stones, 7 sten, og du befinder dig hernede, den lille fe, som er blevet ramt af en sten, så der kommer altså noget uventet til dig her i august måned. Hvem er den her kæmpe? Er det dine tanker, du kæmper imod? Er det økonomien, som overvinder dig? Måske er det en større regning, end du havde forudset, som slår dig lidt ud af kurs. Men det korte er det lange. Det er at være lige lidt opmærksom på, hvordan du bruger dine penge her i august måned. Fordi der er altså en uforudset regning, Der venter dig, og det kan altså godt slå dig ud af kurs. Når det så er sagt, så har du fået i dit bundkort, der har du fået judgment. Og judgment i det her dæk handler om at tage soverne lidt på forskud. Måske i virkeligheden, at det er her, at vi har de 7 mønter, der kommer ind i dit liv. Men det er at tage soverne lidt på forskud. Judgment handler altså om noget, der bliver afgjort. Så har du en juridisk sag, der venter på en afgørelse, så ved, at de her små feer, de kommer altså lige og kaster deres stjernestøv på udfaldet, så det bliver i mere positiv forstand, end det du havde regnet med. Så du kan altså godt begynde at få smilet opad, i stedet for nedad, og tage dit... Tag dit forsvar på igen, og tag ud i verden og kæmpe. Fordi husk nu, det er dig, der smider jernet, og du har vingerne, der skal til. Du skal bare tro på, at du rent faktisk kan flyve. Så det her selvpineri, smid det over til naboen, eller kast det langt væk, fordi det hører i hvert fald ikke dig til, vil jeg lige sige. Ved, at du er stærk. Du har styrken inde i dig selv. Du skal bare tro på den. Det er nogle gange nemmere sagt end gjort, når det er, som vi kæmper mod vores egne indre dæmoner. Jeg plejer at sige, at for at styrke vores selvværd og selvtillid, så er det en rigtig god idé at plante et lille frø nede i ens mave. Så hver eneste gang, at du kigger dig selv i spejlet, så taler du til det her frø og fortæller, hvor fantastisk det er, og hvor stor og hvor stærkt det her frø det er. Fordi du bliver større, du bliver stærkere af at sige de her ting til dig selv. Brug det, hvis du kan.
Og så ved, at du er i en periode lige nu, hvor du udvikler dig rigtig meget, og hvor det er okay at være lidt usikker til bens. Det er okay at være lidt såret og restituere og passe lidt på sig selv og læne sig lidt op af sin forældre og læne sig lidt op af sin nærmeste. Og lige finde ud af, hvad for et ben man skal stå på ovenpå den her periode, som har været rigtig, rigtig svær. Så husk at restituere, og husk at passe på dig. Så har du Prosperity fra mit nye sæt tarot. Fantastisk kort. Prosperity handler om at se tingene i et andet lys. Så er du nu ærlig over for dig selv? Husk nu at kigge på, vi har vandet her på kortet, og det fosser ud med vand ned i den her balje. Og baljer handler om at kunne containe. Så du skal lære at containe og rumme dine egne følelser, og husk at give slip på dem igen. Du skal stole på din intuition, og du skal lære at mærke efter, hvad er det du føler inde i dig, fordi det gør altså at du bedre kan se tingene klart, når du er ærlig. Truth, når du er ærlig over for dig selv, fordi du snyder altså dig selv på nuværende tidspunkt. Op på hesten. På med smilet og vid, hvor fantastisk du er. For du er et fantastisk menneske, og der er fremgang til dig. Der er masser af fremgang. Husk, det er dig, der smider hjernene. Så op på hesten, ud og blaf med dine vinger og vis verden, hvor fantastisk et menneske du er. Det sidste kort, jeg har trukket til dig i den her måned, kære tyr, det er en hvilken krystal, der kan hjælpe dig igennem august måned, når tingene er lidt træls. Og du har fået en safir. Tag det roligt. Din sundhed, glæde og overflod kræver en rolig tilgang til dit liv og dit arbejde. Du kan næsten ikke få det mere tydeligt. Kære tyr. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Jeg ønsker, at du får en helt igennem fantastisk august måned. Tusind tak for alle de fantastiske beskeder, du sender til mig. Tak for dine kommentarer, og tak fordi du deler mit opslag. Det betyder utrolig meget for mig. Send en besked, hvis du ønsker en læsning, og ellers så ses vi i september måned. Jeg holder ferie lukket i 33 og 34, så ved du det, hvis ikke lige jeg svarer, men så skal jeg nok vende tilbage. Ha' det dejligt. Hej!